Skat, Drift er fucking tilbage. Nu kan du købe dig til dem, du godt vil have sex med, og du kan sælge dig selv. Det er jo for sindssygt. Hvad skal du bruge Carl til? Jeg bruger for kærlighed. Det er nye tider. Det var meget sød. Meget, meget sød. Jeg vil altså gerne drifte i aften. Der er en ny opdatering, der kommer i nat. Du kan sælge din krop derinde. Men det er sgu da fucked. Det her, det kommer til at smadre København. Skål! Man kan bolle, når man er glad, men også når man er ked af det, eller når man føler sig ensom, eller føler sig ulækker, forstår jeg. Hvorfor du ikke sagt, du har været sammen med Uma? Altså, er vi pumped? Ja, det er du, der jeg har tilbudt Vic at arbejde i garderoben. Hvad siger du? Hej. Hej, kan I komme godt hjem? Når jeg kom hjem, så gad jeg godt høre din forklaring på, hvorfor du har suttet pik på Nora og ikke fortalt mig det. Jeg tror egentlig ikke, vi fik hils på hinanden til festen. Jeg hedder Carl. Kaj, jeg har hørt meget om dig. Fuck dig også, fordi vi møder hinanden. Jeg tror, Carl har en anden. Hvad? Nu går du og drømmer. Hvad nu? Ja. Da du sagde til mig, at Carl havde en anden, hvor sagde han det til dig? Hej, Vi. Kom faktisk for at se dig. Nej, du gjorde ikke. Jeg skal ikke ud og drift, Ronja. Det er, fordi du behøver at ændre alt. Og du må godt være ked af det. Glad for at se jer. Nej, glad for at se dig.